Nå, det skal du ikke bekymre dig for. Det er der ingen fare ved. I har jo ikke smidt hinanden. Og det er som den sætning, jeg bliver mødt af, når jeg tager til lægen og gerne vil tjekkes for, om jeg har fået sexsygdom. Fordi selvfølgelig kan kvinder da også smitte hinanden, når de har sex. Men det er som om, at vi dyrker sådan noget puttenutte-sex, hvor vi ligger på plyspuder og rører hinanden med blomsterblade, og der er ingen former for bakterier eller virus, der kan eksistere i den samhørighed. Og det er jo ret mærkværdigt, fordi jeg kan jo sidde der som lægestuderende og kan sidde til forelæsninger og få tudet ørerne fulde af, at videnskab er viden, der skabes gennem veldokumenterede studier. Og så i det næste sekund kan jeg gå ned til min egen læge og acceptere en bunke floskler, som har intet lægevidenskabeligt belæg bag sig, men som i bund og grund er bygget på antagelser om, at kvinder ikke kan smitte hinanden, når de dyrker sex. Og det er jo ikke rigtigt. Og sådan nogle antagelser har altså alvorlige konsekvenser. For det første, så lærer vi, at vi behøver slet ikke gå til lægen. Og for det andet, når vi så endelig tager til lægen, så bliver vi ikke taget alvorligt. Og det er altså en ond cirkel, der skal brydes nu. Give me your heart.